Regnvand fra taget ledes via tagrender og nedløbsrør i jorden til en lagertank, også kaldet en regnvejrsbeholder. På taget og i tagrenden kan der sidde fugleklatter og bakterier, som regnvandet skal skylle af. Så i de første 20 minutter lader man vandet løbe ud i kloakken eller i en selvstændig tank, som der så kan bruges til vanding i haven. 20 minutter senere er taget renset nogenlunde for grus og fugleklatter, så her vender vi timeren, så vandet nu løber ned i en lagertank. Denne beholder er typisk lavet af træ, metal eller andet, der kan holde sollys ude. For at fjerne blade og andre urenheder skal vandet passere et filter, før det når lagertanken. Den bedste løsning er at grave beholderen ned i jorden for at holde vandtemperaturen under 18 grader, så man formindsker bakterievækst. Fra lagertanken pumpes vandet op til de tilsluttende toiletter og vaskemaskiner. Udover toiletskyl og tøjvask kan regnvand også bruges til vask af biler, maskiner, samt til forskellige former for vanding af f.eks. boldbaner og på gartnerier.